Hej alle sammen, velkommen til en video i år 2018 for en gang skyld her på... Med Mindtime. Ja, sorry. Yeah. Men vi har ikke lavet videoer i 7 måneder, og det er sgu... Det er ret pinligt. Det er ret pinligt, men... Fordi normalt skal man jo lave videoer sådan en dag, for en gang om ugen. Men det har vi bare ikke magtet. Vi har ikke haft overskud, vi skal have gjort de andre ting. Ja, så vi må tænke, nu ved I godt, det er allermest elsker. Men i dag, der skal vi lave noget specielt. Vi pakker lige den her op. Sådan der, vi har lige cuttet det lige. Ja. Hvad er det, vi skal lave? Vi skal smage sådan nogle sære grønne chips fra Barcelona. Barcelona, det er min storste, hun har lige været i Barcelona. Så, og så er der sådan en burgersmag. Vi vil sige, at vi kommer med jubberne. Sådan her. Der er en burger lige der, og så er der sådan nogle mærkelige strips. Ja, det er fint. De er blevet lort. Og nu vil vi så tage smagen. Ja. Lad os smage, og vi får lige et review igen, hvordan det ser ud. Sådan her ud. De er rullet, og der er burger smag. Okay, lad os prøve. Yep. Smager vildt. Nu smager det syltet af gurker. Nu smager det godt. Nu smager det af... Den smager virkelig af Big Mac. Mhm. Det er også lidt spicy, sådan helt perfekt. Mhm. Ikke sådan, at man dør af at spise et par stykker. Hvis jeg skal explain den, så starter det med sådan en smag af syltet af gurker, og så smager det af bøf. Jeg synes først stil, og så syltet af gurker, så ost, og så bøf. Jeg synes, det smager, at det smager først af bøf, og så smager det af sådan, det smager syltet af gurker, og så smager det af ost. Og der er sådan... Hun smager også af Big Mac-sovsen. Hun ligner også en Big Mac. Hva? Hun ligner også en Big Mac. Den måske ligner en McFeast. Du kan vide, hun er. Ja, fordi det er særlig spændende at se efter tips. Men I må tusind tak, fordi I så med. Jeg skal komme og snakke med Dr. Øfter video. Og så siger vi tusind tak. Vi ses næste gang. VC Verin 02.